guys, og velkommen til den her video. Jeg tænker, at jeg i dag vil lave sådan en vlog slash what I eat in a day-agtig noget. Ej, jeg kan se, at jeg skal have taget min nejlak. Ej, det opdagede jeg lige på at se. Fra i går er vasket op. Hov. Kan I se det? Det er helt... Ja, det må jeg lige gøre hurtigt. Det er søndag den 13. og klokken er 20 minutter i 9. Jeg har lige sat min kæreste på arbejde, så jeg har ligget vågen siden klokken 8 cirka. Bare ligget hygget og puttet og sådan noget. Og ja, det er sådan set det. Det er anden dag i efterårsferien, det er søndag. Så, og jeg har noget opvask fra i går, og noget oprydning fra i går, som jeg ikke lige nåede det hele af. Jeg tænkte, jeg ville dele det op i 2 dage. Jeg har også en masse vasketøj, men det bliver i løbet af ugen, tænker jeg. Skal lige have en vasketid, eller nogle vasketider. Men ja, jeg tænker, I bare kan følge med i, hvad der kommer til at ske, og så skal jeg nok også vise lidt mad. Og nu er klokken blevet 20 minutter over 9, og jeg vil lige lave mig noget morgenmad. Jeg vil lave en smoothie bowl, fordi at jeg kan se, at de frugter, jeg har, jeg har lige købt nogle, der var på tilbud, sådan nogle økologiske nogen, der var på tilbud. Hvad hedder det nu? Jeg ved ikke, om det lige er det levevis. Jeg ved det ikke. Det er i hvert fald Føtex egne økologiske grøntsager. Men jeg kunne se, at jeg havde nogle herhjemme, der skulle bruges. Som er fra Coop og det der borger, som ikke er økologiske. Så det tænker jeg lige vil prøve her i ferien at få brugt op. Men ja, jeg har bare taget blåbær fra Coop. Bananer, jeg har frosset ned. Altså bare sådan nogle her bananer, jeg har skåret ud og frosset ned. Granatæblekerner og mango. Og jeg tænker bare, at jeg laver en stor, så er der også til noget snack. Og så tænker jeg, at jeg vil putte de her urtekram superfood red mix, som er sådan nogle her. De var på tilbud til 15 kroner, og jeg tror normalt, at den her vil koste 50 cirka. Men det er bare en masse frø, som er rigtig god til smoothie og alt muligt til at lave sådan en smoothie bowl. Man kan enten drøste eller prøve det ned i. Jeg tænker bare, at jeg vil drøste, fordi jeg har også noget. Jeg har også noget frisk frugt. Jeg har en kiwi og en passionsfrugt og en fresh mango, som jeg også lige vil bruge. Så jeg tænker bare, at jeg vil lave det her, fordi I står oven på blenderen. Så jeg tænker, at jeg laver det her, og så kan I se det færdige resultat bagefter. Se her, nu har jeg puttet blåbær, banan, granatæblekerner og her kan I måske se en lille mango. Og så har jeg puttet noget laktosefri yoghurt i, af den der jeg plejer. Noget vand, fordi at der skal være væske i det hele. Det skal dækkes med væske. Og så vaniljepulver har jeg også lige puttet i. Så yes, jeg har lavet min morgenmad, og det har jeg også set på klippet. Men jeg tænker, at jeg lige vil forklare det her med det der C-vitamin boost. Fordi det har jeg lovet jer, men ja, jeg har glemt det. Men ja, jeg drikker C-vitamin boost fordi hver morgen, fordi at C-vitamin er kroppens vigtigste antioxidant. Det er det, der er med til at stabilisere, kan man sige det, sådan et normalt immunforsvar, så du ikke bliver så hurtigt syg og alle de her ting. Og det har jeg rigtig meget tendens til. Jeg bliver rigtig hurtigt syg, jeg bliver rigtig hurtigt forkølet, whatever. Og her, mens at jeg har drukket det her C-vitamin boost, der har jeg været syg en gang med influenza. Nej, det passer ikke. 2 gange, men den anden tæller ikke, fordi det er min menstruation, så det er ikke rigtig sygdom. Det er bare sådan en altså det er bare migræne, og at jeg får mavekramper, jeg bløder rigtig meget, og jeg får sådan lidt influenza-symptomer, men det er ikke influenza, jeg får feber, og som sagt migræne og alle de her ting.
Så det tæller ikke rigtigt, synes jeg, fordi det er bare noget, der sker lige meget, om jeg har godt immunforsvar eller ikke. Det er sådan en reaktion, ligesom når du bliver gravid. Så får du kvalme de første 3 måneder, nogen har det hele graviditeten og alle de her ting. Det er bare noget, der følger med, hvis man kan sige det sådan. Så det synes jeg ikke rigtig tæller. Men jeg har været syg en gang, og det var i den her uge, der har jeg været haft feber og været forkølet og også haft influenza-agtige symptomer. Og ja, jeg får meget sådan influenza-agtige symptomer, når jeg bliver syg. Men derfor drikker jeg det her C-vitamin boost hver dag, fordi at jeg vil gerne se, om det kan hjælpe på en længere periode. Nu har jeg kun drukket det i snart 40 dage, og man kan ikke, synes jeg, ud fra 40 dage se det. Altså, der er 20 tabletter i en, og jeg tror, jeg er igennem 1,5 pakke måske. Men ja, anyways, og så er det med til, at man optager jern bedre, og jeg er i jernmangel. Det var jeg i hvert fald sidst, jeg havde fået taget blodprøver, og også når jeg har menstruation, så bløder jeg rigtig meget, og så daler mit jerntal igen, og det er derfor, jeg er så træt, og alle de her ting. Og det skulle være med til at hjælpe med at optage jern bedre i maden, og det vil jeg virkelig gerne. Jeg vil virkelig gerne have min jern og mine vitaminer og sådan noget igennem kosten, i stedet for, at jeg skal have jerntabletter, fordi jeg tager også mine de der her nails, fordi jeg ikke spiser kød, og det kan jeg godt mærke, at jeg har faktisk haft glemt at købe dem 1 måned, og der var jeg simpelthen bare så træt, og jeg glemte det sådan hele tiden i løbet af den måned, og jeg var rigtig, rigtig træt, og jeg var rigtig, rigtig sådan ugidelig, og så efterfølgende købte jeg dem, og der var det bare helt anderledes, der var ikke så træt og sådan noget. Så ja, jeg har virkelig fundet ud af, hvor vigtigt det er. Jeg helst gerne have det igennem maden, og det er det, jeg prøver så, at det, jeg måske optager det lidt bedre. Jeg ved jo ikke, om det virker. Som sagt har jeg kun taget det i 1,5 pakke, så jeg giver det lidt tid, og jeg kan allerede godt nu mærke, at der er en forskel. Fordi jeg vil være blevet 717 gange på grund af vejrskiftet, men det er jeg ikke blevet. Jeg er blevet det 1 gang, og så noget i forbindelse med menstruation, altså. Så ja, det var i hvert fald det. Jeg håber, at I fik en forklaring på det, og hvis I har nogle spørgsmål til det, så må I meget gerne lægge det ned i kommentarerne, så skal jeg nok prøve at svare så godt jeg kan. Jeg er jo ikke uddannet læge eller kostvejleder eller noget som helst, så jeg snakker kun fra egne erfaringer, og jeg vil ikke, jeg vil gerne anbefale det, men jeg vil ikke have det påduttet, hvis det ikke virker, eller at der sker noget, fordi at jeg kan kun snakke af min erfaring, og alle kroppe er en, så det er ikke sikkert, at din krop reagerer på samme måde, som min krop reagerer. Så have lige det i mente, hvis man prøver det der C-vitamin boost, fordi man har det samme som mig, at det er ikke sikkert, at hvad der virker for mig, virker for dig. Så ja, jeg vil helst ikke være sådan en, der vejleder folk, og så når de bliver vilde, bliver sådan sure. Så det vil jeg bare lige understrege. Så har jeg fået lavet noget frokost. Jeg lavede den altså bare lige, fordi det er bare noget rugbrød. Jeg har ristet 4 stykker rugbrød. Og det er, som I har set mange gange i mine vlogs, bønnepostej med rødbede, æggesalat er jeg blevet ret glad for. Det ved jeg ikke, om jeg har haft med før. Og avocado med artiskokpesto og avocado med soltørtomatpesto. Så ja, det er bare det, jeg vil sætte mig til at spise, mens jeg spiller lidt mere Sims. Yes, nu tænker jeg, at jeg vil lige til resten af opvasken fra i går. Der fra noget aftensmad, og så fik jeg ikke taget den helt færdigt. Hvad hedder det nu? I går jeg gik i gang med at rydde op og gøre rent i går, og jeg nåede ikke det hele. Jeg mangler også lige noget bag ved mig at rydde op. Og så ja, så tænker jeg faktisk, at jeg vil ind og filme de videoer, der skal op i næste uge. Den her kommer op i morgen, mandag. Og så har jeg noget. Jeg skal lige se, hvad der er på planen. Så er der noget testtid. 5, som er selv bruner, hudpleje og lip lift. Og så er der så
Så er der fest fredag, og der er skønhedsskraldespanden. Men jeg tænker, overvejer faktisk lidt at vente egentlig med at filme dem til morgen, fordi at fest fredagen er et førstehåndsindtryk på den der Maybelline Dream Urban Cover, jeg har købt. Og den vil jeg gerne have på sådan ved 8-9 tiden, sådan, så jeg kan se det altså, hele dagen. Fordi normalt, når jeg tager makeup på, plejer jeg at tage makeup på 6:30 cirka herhjemme. Så jeg tænkte, egentlig vil jeg overveje at filme dem i morgen egentlig. Nu når jeg står og tænker over planen. Så bare få ruttet op, og så måske se noget serie. Og det er hviledag i dag, så jeg skal ikke ud og gå eller træne eller noget. Så har jeg fået ruttet op. Og klokken er nu 2:15. Så det tog ikke så lang tid. Det tog lige lidt kortere tid, end jeg regnede med. Og jeg vil lige sætte mig og se et afsnit Criminal Minds. Jeg er nødt til afsnit 12 af den nye sæson, der lige er kommet på Viaplay. Og så vil jeg... hvad vil jeg? Jo, når jeg har set det afsnit, så passer det med, så kan jeg lige tage en ansigtsmaske på. Så klokken vil være 3 cirka. Fordi så kan jeg nemlig lige få min kæreste til at indstille vores vand, fordi vores badeværelse er i stykker desværre. Det er det bare lige sådan, vi flyttede. Det er også mig, der skal lave mad. Jeg skal lave sådan en rigtig nem pastaret med pasta og kalkunbacon. Og så tager vi feta, oliven, soltørrede tomater. Og så noget dressing til. Så vi tager bare dressingbakken ud, stiller oliven og soltørrede tomater. Jeg koger bare lige pastaerne og steger løg, skalotteløg og hvidløg. Og så, men det skal jeg nok, jeg skal nok vise jer, hvad jeg bruger. Og det er meget nemt. Jeg kommer også til at lægge opskriften på en lille snack her. Jeg fandt Oreo og med det der brownie. De hedder bare brownie. Det må jeg have taget 3 af, og så 2 af de her lue chokoladekiks. Så har jeg købt en ramme af dem her, fordi de var på tilbud. Og så købte jeg sådan en, der er 24 i eller sådan noget, fordi at det passer med, der er 33 centiliter i, og det er det, jeg må drikke i weekenden. Jeg drikker en nu, og så drikker en til min aftensmad. Jeg har lige haft 2 ansigtsmasker på. En kun i næsen, som er den her Sacred Forest Peat Mask. Som sådan en, der skal sidde på i 5-10 minutter. Og den er simpelthen for hård til hele min hud, så jeg bruger den kun i T-zonen, hvor at jeg har store porer. Og så bruger jeg den her Glitter Revitalizing Mask Nourishing and Energizing, som den her. Det er den, jeg vil vaske ind nu. Den bruger jeg til hele mit ansigt. Så det vil jeg lige gøre, og så venter jeg bare på, at min kæreste kommer hjem, så jeg kan komme i et bad og få vasket hår. Og yes, okay, jeg har været i bad, og nu har jeg lige sat mine produkter frem, fordi jeg lige tænkte, jeg ville vise det. Hvad det er, jeg har brugt. Jeg har brugt den her Garnier Shampoo, som er sådan en Growth Throne Fruity ting. Så jeg brugt den her Naubé Balsam, og de er ved at være done, de der to. Så jeg brugt den her Sense Hårkur. Intim sæbe fra Af for Helvede Levevis. Og denne her, som jeg bruger her i oktober måned, som er The Body Shop's Halloween special, den der vanilla pumpkin. Og når jeg er færdig med den, så skal jeg i gang med at teste goodie box. Og så af hudpleje har jeg selvfølgelig renset min hud med Kliniks, den der ting. Og da jeg så kom ud af bad, der brugte jeg denne her. Et produkt, jeg ikke kan leve uden, faktisk. Jeg troede jo, det var et lidt overflødigt produkt, men den har jeg fundet ud af, at den er rigtig god til min tørre hud. Og jeg bruger de her 2 masker. Den der i T-zonen, den er lidt for grov til hele mit ansigt, når jeg har så tør hud. Og så bruger jeg den der hele ansigtet bagefter. Så når jeg har været i bad her på min spa-rutine, der bruger jeg faktisk det her Mud Mask i
Aftermask Vitamin Serum. Så bruger jeg øjencreme, og den, jeg bruger lige i øjeblikket den her fra Origins. Og Ling Serum bruger jeg også. Jeg bruger to serums, og så bruger jeg de her Beauty Farm dag- og natcreme, og Labello's Lip Butter, og Patrick's, nej ikke Patrick's, Jeffree Star's Velour Liquid Scrub. Og hårolie i håret fra SP Lux, som er deres luxolie. Og så er jeg begyndt at bruge body butter her på mine spa-dage to gange om ugen. Og så de andre dage bruger jeg bare almindelig body lotion, men den her, den trækker virkelig dejligt ind. Og jeg tror formularen er blevet lavet om, siden jeg har prøvet dem for nogle år tilbage, fordi der var ikke så vildt med den, fordi jeg synes, den ikke trækker særlig hurtigt ind. Men jeg synes, den her trækker hurtigere ind, end jeg var vant til. Og det her, det var juleduften fra sidste år, jeg fik med, som er vanilla marshmallows, og den fik jeg med i en goodie box, så den den tabte jeg. Så den ryger jeg bare lige ind i soveværelset igen. Okay, jeg tabte den igen. Jeg tror, jeg samler den op, når jeg er færdig med det her. Men ja, jeg har slet ikke haft makeup på i dag, eller noget pænt tøj. Jeg har bare rendt rundt herhjemme i sådan noget slap af tøj. Men jeg vil sætte mig ind og se noget American Horror Story. Og så vil jeg lave mad. Så det er det. Jeg skal lige have lagt noget nejlak, og jeg er i gang med at teste det, at det pænder 7 days. Så det vil jeg gøre. Jeg tager de her to fine farver på. Det skal være lidt pænt, fordi jeg skal ned til min farmor i morgen sammen med min niece, min nevø og mine forældre. Så lidt pænt skal man være.